Hej, skat. Ej, ved du hvad? Jeg har haft sådan en spændende dag. Så inspirerende. Altså, tænk engang, vidste du, at Danmark, vi sakker så meget bagud i forhold til ligestilling. Hvis vi for eksempel tænker på sådan et land som Litauen, ikke? De har mange flere kvinder i ledende stillinger i forhold til, hvad vi har herhjemme. Er det ikke vanvittigt at tænke på? Jo, jeg har lige læst en artikel, hvor der står, at hvorfor kvinder ikke kommer op i topstillinger, skat. Det er fordi, de gider knokle, ligesom også mænd. Wow! Så stak ham der hulemanden lige sit bruskede fjæs frem. Mænd, de er til magt, og kvinder, de skal bare have plastikoperationer og nye køkkener. Hvad skal der være ude hos søster eller sådan noget? Hvorfor spørger du om det? Jamen, det er ikke for noget. Du plejer bare altid at snakke om det der ligestilling der, når der er ude hos søster. Wow! Så kunne jeg pludselig ikke tænke en selvstændig tanke, hva'? Det er kun, når jeg er sammen med min søster, så sker der noget op i bønnen på mig. Det var godt, jeg kom hjem til dig, den store tænketank, hva'? Men hvis du endelig vil vide det, så ja, så har jeg faktisk været sammen med min søster. Vi var til demonstration for ligestilling. Nej, så Joyce med til demonstrationen. Hvem, Joyce? Ja, Joyce, hende der passer din søsters børn for 2500 om måneden der, og så bor hendes børn nede i Filippinerne og sådan. Ej, ved du hvad? Sådan en bemærkning der, det viser bare, at du ikke har forstået en hujende fis af det hele. Hun er au pair, det er sådan noget kulturudveksling, de har. Hun bor sgu nede i en kælder, gør hun ikke? Så hvad er det, du laver? Jamen, det er bare denne her. Det er skide sjovt. Det er til Torbens 40-års fødselsdag. Så bruger vi den som sangskjuler, du. Det skal være en fed idé. Altså, hvor er det ulækkert. Hvor er det grotesk, at jeg skal opleve det her. At jeg skal komme hjem efter at have været ude og virkelig at slå et slag for kvinders ligestilling. Så kommer man hjem. Det første, man møder, det er ens mand, der sidder og puster en plastikdump i rumpen. Altså, hvad er det for noget? Det er en Lolita-dukke i mit hjem. Hvad tænker du på? Hvad tror du, naboerne tænker? Ja, det er bare fordi, at Torben blev kaldt Fisse-Torben i gamle dage, ikke? Altså, synes du bare, det er en skide sjov idé, det her, ikke? Det er meget sjovt. Altså, det er jo ikke sjovt. Ej, hold op, skat. Det er jo bare en dukke, for fanden. Nej, skat, det er ikke bare. Jeg tror vitterligt, at du glemmer, at omme bag de der botox-læber og de der silikonebryster, der er der faktisk en pige med et drøm om et liv. Jeg tror ikke, hun havde drømt om, at hun skulle ende på et havebord med en festang i røven. Så hold nu op, skat. Altså, mens du har gået fumlet rundt med den der Lolita-dukke, mens alle naboerne kunne glo på det, der har jeg faktisk været et hen og aflevere vores datter til klaver. To, både tænkt og købt ind til vores fælles aftensmad. Prøv, kan du godt se, regnestykket passer ikke rigtigt. Der er ikke rigtig ligestilling herhjemme. Nu må du sgu lige vågne lidt op og komme ind i kampen, i ligestillingskampen, skat. Okay, skat, det gør så. Hvordan har din søster det? Ja, det går faktisk meget godt. Tænk, ved du hvad hun har? Hun har fået den der vandhane med kogende vand i. Gud. Hold da. Skidesmart.